Diablo live på Sydfyn. Sydfyn live på Diablo. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Og vi har bevæget os helt ned i et meget smukt og idyllisk hjørne af livsstilsmessen her, der holder Danmarks Jægerforbund nemlig til. Der er masser af liv og aktivitet. Hvad foregår der nede ved jer her? Jamen, vi har jo en hel afdeling med hunde, hvor vi har nogle små hundevalpe, der kommer. Og så har vi en masse rådgivning omkring, når man har købt sin hund og gerne skal gå til noget hundetræning. Så har vi en masse i vores informationstelt omkring Danmarks Jægerforbund. Vi har pandekagebaning. Vi har fuglehuslavning. Vi har bueskydning. Vi har sansekasser. Og i det hele taget en masse ting, som har noget med jæger at gøre, men også noget, som har med almindelige mennesker at gøre. Det lyder som om, at der sker en hel masse ting og alt muligt god grund til at komme herned. Senere i dag, så har I også noget helt særligt på programmet. Er det ikke rigtigt, Michael? Det har vi. Vi får lækker et stykke dovvildt, og det sker lige her, hvor dyret blev hængt op. Og så kan folk komme ned og se, hvordan man skærer et stykke dovvildt ud og få lov at spørge til, hvordan det overledes. Og børnene kan få lov at pille ved det, mens vi ordner det herude. Det er jo det, jægeren har gjort, når vi har skudt det ud på marken. Så. Og det kan se her. Og så vil jeg lige høre, hvordan kan det være, at I vælger at være med til sådan en livsstilsmesse her nede på Sydfyn? Men det gør vi jo for at ligesom også proviere Danmarks Jægerforbund. Og så vil vi jo gerne være med ude i naturen, hvor det hele er. Og kan vi kan nok ikke finde noget skønne områden, Valdemar Slot, og vise, at vi er her. Og vi vil jo også gerne snakke med alle folkene hernede omkring det at være jæger, og det omkring at beskytte naturen. For det er jo ikke kun, det drejer sig ikke kun om at nedlægge dyrene herude. Vi er også med til at hjælpe naturen, så vi kan komme videre, og med fugle og lignende. Det er derfor, vi gerne vil være med hernede. Så hvis man kommer til Valdemar Slot, uanset om man er jæger eller ej, så er der i hvert fald god grund til at komme hernede forbi. Tak skal I have. Rigtig god dag. Tak skal I have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.